Jeg har fået besøg i studiet af Søren Ø. Christensen, og Søren, vi skal tale om et arrangement, I har i den runde pavillon fredag den 23. maj med Johns Bedste. Allerførst, Johns Bedste, hvad er det for et type band? Jamen, Johns Bedste er et type band, der spiller John Mogensen musik. Alle hans gode melodier og sange og alt det der kanonmusik for, det modne publikum. Og det kommer de og underholder os med fredag den 23. maj, hvor vi starter kl. 18.30 i den runde pavillon med dansk bøf, som jo var John Mogensens livret. Og når så vi er godt spist, så går Johns Bedste på og spiller til kl. 24. Johns Bedste er jo ikke noget nyt fænomen. I kender dem fra Store Brønderslev Marked, og det er der forhåbentlig og sikkert også rigtig mange andre, der gør. Og derfor uden så er der et par stykker af dem, der er kendt fra Hoop. Hvad er årsagen til, at I har valgt netop dem til sådan et aftenarrangement? Jamen, som du selv siger, de har jo været til Brønderslev Marked nede i vores telt 2 gange om eftermiddagen, og der har været mange mennesker at høre dem. Og det er jo glad, velspillet musik, de kommer af med, så vi var slet ikke i tvivl om, skulle vi prøve sådan noget som det her, altså et aftenarrangement, så var det et godt sted at starte med Johns Bedste. 2 mennesker på en strand, og Karl Hermann og jeg holder det stadigvæk i 2014. Det er i hvert fald vores opfattelse, og det er det, vi har oplevet i teltet Brønderslev Marked. Så det er vi slet ikke i tvivl om. Vi henvender os jo ikke til de unge mennesker. Det må vi indrømme. Vi henvender os til gode, sætte folk her i by, som gerne vil have en hyggelig aften, hvor vi ikke vælter det hele, men vi sidder og hygger os og får en sving om med mor, og så måske synger lidt med på alle de her gode melodier. Reglementet i den runde pavillon siger jo en cirka 150 besøgende gæster. Er det jeres målsætning at få totalt udsolgt? Nu har vi været så heldige, at alle de andre arrangementer, vi har haft, frokostjazz og cabaret, der har vi haft udsolgt. Og som det ser ud lige i øjeblikket, så er der omkring 30 billetter tilbage. Helt nok de 28, tror jeg. Så må ikke vi når at sælge dem inden, eller de bliver afsat inden den 23. maj. Er der nogen forskel på at skulle lave det her arrangement, og så de arrangementer, du nævner, som for eksempel cabaret og frokostjazz, eller er setup'et egentlig stort set det samme? Ja, setup'et det er det samme. Altså, vi dækker jo bord til selvfølgelig alle, og der er navnesedler på tallerkenerne, så vi har bestemt, hvor folk skal sidde. Og vi ved lige nøjagtigt, når maden skal serveres, og hvornår musikken skal på. Alt det der, det har vi gjort 7 eller 8 gange før, så det kan vi. Du nævner selv, at det her med at arrangere de her ting, det har I prøvet en masse gange før, og så får man jo en vis rutine i det, men I er også et godt sammentømret hold, bestående af nogle folk, der kender hinanden godt. Bestemt da, og det bedste ved det er, at vi stadigvæk nyder at lave de her arrangementer, men det er selvfølgelig måske også sagt i al beskedenhed, fordi vi har succes i øjeblikket, men jeg mener også, at vi går rigtig meget ud af det, altså. For eksempel gør vi meget i blomster, og indgang på talen gør vi meget op i. Vi dækker bord med due og lys og blomster osv. For at lave det så hyggeligt som muligt for det modne publikum. De mennesker, der kommer til arrangementet, du nævner selv ordet det modne publikum, og det er jo godt nok, at der også er noget for dem i en by som Brønderslev, men er det stort set de samme, der kommer, eller er der også udskiftning hver gang? Altså jeg kan se på de tilmeldingslister, der er nu omkring Johns Bedste her, at der er selvfølgelig mange genganger fra byen, som kommer til jazzen og har været til cabareterne. Men der er bestemt også nye. Vi har kunder fra Aalborg, der skal op og bo på Phoenix, som har læst et eller andet sted og lave en weekendtur ud af det. Skal ned til os og høre lidt Johns Bedste. Og der kommer flere og flere udefra. Og i slutningen af maj, så plejer Rhododendronparken jo at stå i fuld flor. Er der også håb om, at man skal gå en lille tur rundt i parken senere på aftenen? Det skal de være meget, meget velkommen til. Med mor i hånden, så gå en hyggetur, for der er jo virkelig flot dernede i Rhododendronparken. Og det er altså fredag den 23. maj, at BI's venner arrangerer dansk bøf med løg med Johns Bedste i den runde pavillon i Brønderslev. Jeg har fået